Du er formand for Nordisk Safari Klub. Ja. Hvad er det for en klub? Jamen, det er en klub for jæger, som tager til udlandet og går på jagt, hvor vi meningsudveksler og fortæller hinanden om, hvad der har været godt og hvad der ikke har været godt. Og vi har så en hel masse dyr her, som formodentlig er blevet skudt af nogle af jeres folk. Ja, mange af dem, og mange af dem er doneret til en stor samling, som er på Valdemar Slot, som hedder Børge Finds Fonden, som har samlet dyr der fra også fredede dyr, som ikke kan skydes mere, fordi de er kommet under det, der hedder silsæt, så man ikke kan skyde dem mere. Hvorfor lige Valdemar Slot? Fordi på Valdemar Slot, der var lokalen til, når det er Børge Hinds Fonden, der er der, og Børge Hinds Fonden og Nordisk Safari Klub har et samarbejde omkring museet. Vores medlemmer donerer samlinger til Børge Hinds Fonden. Det er Børge Hinds Fonden, som driver og aflønner personale på Valdemar Slot. Og det har været et samarbejde, vi har haft i rigtig mange år, og et godt samarbejde. Hvad er formålet med Nordisk Safari Klub? Formålet er, at jæger kan mødes på tværs og snakke om og udveksle erfaringer og idéer og networke, ligesom man gør i andre foreninger. Ligesom lystfiskere, der... Når jeg er ligesom lystfiskere. Og jeg kan se, at der er også flere stande her, der handler om at bringe trofæer hjem. Ja. Hvorfor er det så besværligt? Fordi når du for eksempel du skyder i Afrika, hvor der er meget varmt, hvis ikke at skindet og kranen bliver renset ordentligt, og sådan noget, så er det ligegyldigt med at få det hjem, fordi så er det ødelagt, inden det når hjem og kan blive udstoppet. Og der er også meget at gøre med, at du må jo ikke transportere kød og rester med fra det ene land til det andet. Der er nogle sygdomme i udlandet, som vi ikke ønsker involveret og indflyttet i det europæiske. Så det er, som ordet siger, Nordisk Safari Klub, det handler mest om safari, altså til de varme lande? Nej, ja, safari, det er sådan et fint ord. Det handler mest om jagt. Og grunden til det nordisk, det er fordi, at vi har en organisation både i Danmark, Norge, Sverige og i Finland, hvor vi arbejder sammen. Det er én bestyrelse, der kører de tre, fire nordiske lande sammen. Ja, de har fundet mig gennem Grønlandehuset. Og så har de hørt, at jeg er født og opvokset op og har meget erfaring med jagt og fiskeri. Og så vil de gerne have, at jeg skal stå her og fortælle om jagt. Fordi vi tager ikke jagt på grund af trofæ. Vi tager på jagt for at overleve. Så vores fryser kan fyldes op, så vi har rigeligt mad til vinterens forbrug. Både rensdyr og sæler og fisk og sådan noget. Det er det, jeg bliver opdraget af. Så I går ikke rundt ude på isen og står små babysæler ihjel med køller? Nej, det har vi slet ikke noget med det at gøre. Ikke op på Grønland, det er over i Canada. Fordi babysæler, det bliver født op over i Canada. Men det er allerede næsten halv voksne, når det kommer til Grønland. Så babysæler, det har vi ikke noget med det at gøre, men desværre, og det er godt nok blevet rigtig meget ødelagt dengang, noget med det der med babysæler, især for vores erhvervsfanger. Det er hende, Brise Bardot, der har ødelagt. Så med det der med sælskind og det der, det er godt nok gået lang ned tur på grund af hende. Og hun har slet ikke tænkt på, at grønlandene, de lever at fange sæler. Og det er ikke noget med babysæler. Ellers, der er mange dyr, forskellige dyr her. Der er hunde, og der er hare, og der er fugle osv. Er det alle sammen nogen, man må skyde i Grønland? Ja, for eksempel det der røber, kan jeg lige starte med, og hare, det er vores nationalret til juleaften. Før i tiden, da vi var børn i går, der vi ser jo ikke nogen ender, danske ender eller sådan noget. Det er ryberne. I dag, selvom jeg blev tilflyttet her til Danmark, der spiser jeg stadig ryber til juleaften. Det er vores nationalret. Og hvis vi ikke kan skaffe ryber, eller rybesæsonen er dårlig, og vi har ikke fået noget, så kommer vi over til æderfuglene. Så spiser vi stegt æderfugle. Samme brune kartofler og rødkål og sådan noget, ligesom man spiser andet. Ellers er det rensdyr, køler og sådan noget. Så vi bruger vores egne ressourcer. Det er også det bedste. Jeg hedder Martin Hedegaard og er her fra Danmarks Sportsfiskerforbund.
i samarbejde med FFFD, Fly Fishing Federation of Denmark. Og det vi har gang i, det er jo så DM i fluebinding. Og i dag der er det seniorerne, der dyster. I går var det juniorerne, der dystede. Er det en del af sporten, det er at lave sin egen flue? Ja, det er det. Altså, det er, når man bliver fluefisker, så bliver man også rigtig bit af det her med fluebindingen. Og det er at kunne fange sin egen fisk på en flue, man selv har bundet, det betyder utrolig meget. Man kan sige, at det her det er en anden gren af det, fordi det er jo i virkeligheden måske kunsten, som man dyrker her. Altså, hvem er den dygtigste til at binde de korrekte fluer, som har de korrekte imitationer osv.? Ja. Nu skal du lave en sølvdok her i dag, for eksempel. Ja. Hvad er det for en? Jamen, sølvdokkeren er en vådflue, og en klassisk vådflue, bundet af fire vinge. Og tænker primært, at den er tænkt til ørredfiskeri og noget let laksefiskeri. Fanger du flere fisk, hvis du selv binder dine fluer? Det føler jeg jo selv, jeg gør. Altså, jeg fisker faktisk ikke med fluer, jeg ikke selv bundet. Fordi jeg synes både troen på min egen fluer større, og oplevelsen ved at fange fisk på en flue, man selv har bundet, den er bare lige en tand større, end hvis man går ud og køber eller låner ved en kammerat. Og hvor mange er I så til at konkurrere i dag? Jamen, til konkurrencen er der 10 finalister. Hvem bestemmer så, hvad er de korrekte imitationer? Ja, så det er jo så DM-udvalget under Danmarks Sportsfiskerforbund og FFFD, som bestemmer det. Og der sidder simpelthen et lille udvalg på en 5-6 mennesker, som arbejder med det her hen over året. Der vælges kvalifikationsfluer, som skal sendes ind og bedømmes. Og ud fra de fluer, som vi får ind, der bliver der så udvalgt 10 juniorer og 10 seniorer, der er dyster. Men hvad bedømmer man så sådan en flue på? Er det farver, eller er det udformning? Heroppe bag ved mig, der har vi to fluer. Og det er to fluer, som de har skulle binde to eksemplarer af. Og de skal helst se ud som de fluer, som man kan se herovre. Og ud fra det har de også fået nogle mønsterbeskrivelser, som de har liggende på bordet her. Og så skal de prøve at ramme perfekt, sådan som de ser ud her nu. Ja. Men rent praktisk, når man så er ude at fiske, man skal fiske, fange en eller anden fisk, eller hvad det måtte være, ikke også? Hvordan finder man så ud af, hvad der virker? Det handler om meget om erfaring, og hvis man kan få en erfaren fluefisker med ud de første gange, hvor man skal prøve det her med fluestangen, så er man rigtig godt hjulpet på vej. Og heldigvis har vi en række foreninger i Danmark, organiseret under Danmarks Sportfiskerforbund, som helt klart tager den opgave alvorligt, at man tager helt fra juniorniveau og lærer dem op. Og det er den erfaring, som man får opbygget gennem årene, som gør, at man er i stand til at kunne træffe de rigtige valg, når man står enten på kysten, eller ved åen, eller ved søen. Det at bruge lokkekald, og det at have konkurrencer i lokkekald, er en meget, meget stor ting over i USA. Og min bror Dennis og jeg har arbejdet med danske jæger nu, decideret med lokkekald i en 10 års tid. Og vi synes efterhånden, at det kunne være sjovt at prøve at lave konkurrencer her i Danmark. Vi har haft en del, der har meldt sig til. Desværre har der været en del frafald. Det er jeg ked af. Men vi har 5 unge mennesker tilbage, som man måske kan kalde Danmarks modigste lokkekaldere. Så jeg synes, at vi skal give dem en hånd, for vi vil gerne præsentere dem herinde på første række, og så vil jeg fortsætte med nogle forklaringer om kald. Men Danmarks modigste lokkekaldere. De er så grågosekald. Det var rigtig flot, Jakob. Så skal vi have den næste mand på scenen. Det er meget vigtigt at vide, at når man bruger et kald, så er det ikke bare et kald. Et kald er et instrument. Man skal lære at bruge det, som et hvilken som helst andet instrument. Og jeg vil lige demonstrere det lidt.
Nu lad os bare sige, det her, det hedder et kragekald. Og hvis jeg pakker den her ud af plastikken og puster i den, så får jeg den her lyd ud af det. Og så tænker man, ah, det lyder ikke ligesom en krage. Selvfølgelig gør det ikke det. Det er fordi, det er et instrument, jeg skal lære at bruge det korrekt. Så jeg skal putte noget lyd i det. Så lige præcis som en kravkald, der vil jeg sige krrr, krrr, trille lidt med tungen, så får jeg en mere autentisk lyd ud af det. Er det ikke en hvidkriger? Jo, det er da en hvidkriger. Vi kalder lige på den. Og så svarer de og kommer længere og længere ind, og til sidst så kommer de ind til skuld. Eller det kunne være en strandskade. Eller i rødben. Så på den måde opdagede vi værdien af at kunne kalde på fugle og få dem ind på sikker hold. Hvorfor bruge lokkekald? Grunden til, at man bruger lokkekald, det er fordi, at man gerne vil generelt lokke fugle eller dyr tættere på, så man kan afgive et sikkert skud. Det tættere vildtet kommer på jægeren. Det nemmere er det at ramme vildtet, og det mere sikkert er det at ramme blandt andet med en haglbøs, fordi haglbøssen har en begrænset rækkevidde, og vi skal helst kunne slå dyrene ihjel på en forsvarlig vis, så derfor så er det bedst at få dem tæt på. Jeg repræsenterer Nordmark Danmark, som er importør, og vi importerer alle mulige forskellige slags våben til jagt. Det er altså haglvåben og rifler og ammunition og våbenskabe og tilbehør, hvad der ellers kan være til brug på jagt. Hvordan finder man ud af, om man skal bruge et gevær eller et haglgevær? Ja, man finder ud af, hvad det er, man tager jagttegn til, om man vil gå på riffeljagt eller man vil gå på jagt med haglgevær. Og nogen vil selvfølgelig gerne begge dele. Det kræver så, at man går igennem en prøve både for haglgevær og for riffel. Så i dag så er den mest anvendte kaliber i Danmark, det er 308. Det er en kaliber, som dækker stort set alt jagt i Danmark og i udlandet. Hvad svarer det til i millimeter? Det svarer til 7,62 gange 61, som er egentlig en NATO-kaliber, også, som man kan få billig ammunition til. Også. Ja, vi skulle lige til at sige det. 7,62, det brugte vi i min tid i søværende, de gamle garantgevær. Rigtigt. Og det er stillegåingsstange? Det er stillegåingsstange, ja. Den virker. Den virker. Og det kræver et jagttegn bare at have sådan et? Det kræver jagttegn, og det kræver, at man har bestået en riffelprøve, hvor man skal også kunne ramme med det her riffel. Og hvad med opbevaring af dem? Og opbevaring, det skal så foregå i et våbenskab. Bare man har et våben, så skal man have et våbenskab. Og der er også lige kommet nye regler, så her står vi og forklarer i den her gang omkring de nye regler, som gør, at rigtig mange danskere skal have skiftet deres skab ud. Så der er der noget med, at det skal mures ind i huset eller et eller andet? Det skal stadigvæk boldes fast i huset, men der er simpelthen kommet nogle andre regler. Man går fra danske skarf og blå regler over til nogle europæiske regler i stedet for. Og det er både rifler og haglgevær? Rifler og haglgevær. Om du så har et luftvåben til jagt, så skal du også have den i et våbenskab. Altså en luftbøsse, som vi legede med som drenge? En luftbøsse, men man kan i dag få et luftgevær, som kan bruges til jagt i 5,5 mm. Og der skal man også have det i et våbenskab. Og det er de skabe, vi står og sælger i dag her nu. Du får et bedre skab end tidligere. Også lidt dyrere skab. Hvad koster sådan en skab? De koster fra 4.000 kroner op i dag.